Og gå lidt væk, jeg kan ikke se din ben. Åh. Oh. Åh. Oh. Ja. Du kan ikke se din ben, tror jeg. Hmm. Hej. Er din blomme god? Åh. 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 Kærlighed. Hvor er du det? Hvor har du noget at se? Åh, nu skal jeg batte. Nu skal jeg så. Det er med Randers shoppel, det der. Randers shoppel. Op, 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 op. Vi har mundet. Ej, der er Nicolaj Mundt. Ja, ja. Hvem er mig? Nå, man kan lide. Nå. Ulækker. Jeg er ikke...